En bil er noget af det dyreste, man køber i sit liv. Men en bil er også meget mere end bare et transportmiddel. Det er design, og det er personlighed. Claus Potthof ved, hvordan man designer en bil. Han er chefdesigner hos den tyske bilgigant Audi og har tegnet nogle af firmaets topmodeller. Simon Lyngsø er fremtidsnavigatør, nogen vil sige trendforsker, og han har undersøgt, hvad bilers design betyder for de mennesker, der kører i bilerne. På Dansk Design Center i København står for tiden et smukt udvalg af de bedst designede biler fra de seneste 50 år. Her vil de herrer give deres bud på, hvad der definerer personligheden hos en bil og hos dens køber, og hvorfor det i grunden er så vigtigt. This car is definitely my favorite car from all cars all the world. Jamen, den er bare anderledes. Den er bare sådan, den er sådan goofy-agtig. It still looks very modern and outstanding, and for me it's more sculpture than a car. When you look on the treatment of the surfaces, it's really made from a sculpture, not from a designer. Dem, der kører den i dag, det er jo folk, der er sådan en skjult bilentusiast ind i der, og så er stadigvæk også sådan en type, der godt kan lide at vise, at man er sådan lidt en type, der... Jeg skal ikke have en sportsform eller noget andet. Jeg skal have noget, der er rigtig sådan originalt. Noget, der er anderledes end det, man ellers ser på gaden. Man vil gerne være sådan lidt boheme-agtig. Man er godt en kunstnertype af en eller anden art. And when you go around the car, feel with the front end. At that time, this low front end was absolutely fantastic. Everything was closed. Nothing was disturbing. Also, the bumpers were nicely integrated. Det er jo sådan en upraktisk, stor, flydende, sjov ting, som vækker opsigt i gadebilledet. En kvinde, hun vil jo nok synes, at jamen, den er meget stor. Det er helt sikkert en mandebil. When you go in, you start the car because of this hydropneumatic suspension, the car lifts up. So it's like a ceremony. Also the frameless doors are great. When you open the windows, you only have a door, not a frame for the windows. So I have a lot of interesting detailing in the car, and for me still it's a very consequent car. And so overall that impression, for me it's number one. Cars is one of the most important things in our life. They're all around. You live a lot of time in the cars. Bilens rolle i vores samfund i dag er jo helt klart, at det er noget, som vi accepterer som værende drønpraktisk, selvom at der er ingen tvivl om, at det er en socialt acceptabel stupiditet, som overhovedet ikke giver mening i det store billede. Altså objektivt set kunne man sikkert langt hen ad vejen spare masser af penge på at køre taxa, i stedet for at eje sin egen bil og skulle betale forsikring og benzinpriser og alt det andet, der nu hører med, når man har en bil. Alligevel kører vi rundt i vores biler, fordi at langt hen ad vejen, så accepterer vi, at der er en drøm involveret i at have en bil. Alting er meget, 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 meget nødvendigt. Det er ret flot. And that's a dream of a lot of car designers. And a lot of car designers, I know they have one. Because that's a big dream of car designers. Det eneste problem med sådan en bil er, at man har svært lige at køre ned til bageren om morgenen i sin joggingbukser for at købe ind. Ikke? Så det er sådan en bil her, som alting skal lige være perfekt, før man sætter sig ind i den, fordi den er jo allerede perfekt. A big hood that shows I have a big engine, I have power. The car is low to show sportiness. It's really volume shapes and it's somewhere quite sexy. Det er nok også mest til den homoerotiske mand, ikke? Det er til en mand, som et eller andet sted har sådan de her forfængelige tendenser, som han kan godt lide, og alting er perfekt, ikke? And when you sit in the car, you have in the front a long hood, and the engine really pulls the car forward, though it's fantastic to drive. Men der er jo absolut ingen fornuft i den her bil. Det er den ultimative penisforlænger. Det er virkelig den
mest upraktiske bil, man kan købe, og ham, der køber den, han elsker, at den skal være så upraktisk. Bilen i dag er jo et statussymbol. Det er super irrationelt, hvad en bil rent faktisk kan. Når vi kører en bil, der er en supersportform, så får vi den højst sandsynligt aldrig op på den tophastighed. Vi når aldrig at teste de her firehjulstrækker for, om de rent faktisk kan køre op af 60% hældning, eller hvor meget det nu er, de kan klare. Så i den sidste ende, så er det noget, vi har behov for, bare for at vide, at den kan gøre det. People express themselves. They can express through fashion, through their house, through their furniture, and through cars. And cars and fashion, you very often have really direct with you. A house, it's at home. If you're in a different place, nobody sees your house. So fashion, the clothing, the car, you can express very well yourself, your status, where in your society, what's your opinion, what kind of car you drive. People can see how you think about life and these things. Therefore, cars, I think after fashion, the second step to show personality. Det her, det er bare maskulin, ikke? Den er stor, og den er mastodontisk, og den giver overhovedet ingen mening, vel? Too much, I say, entertainment. But that's America. I never dreamed I'd be invited here to this event and given a chance to drive my car. Nobody lets me drive anymore. To have these wheel covers and looking like spoke wheels, so it's just entertainment. It's like in a Hollywood film. It's just a facade. You can take it off when you have a normal steel wheel. Men altså, det her, ikke? Det er jo også det amerikanerlige, ikke? Der er krom over det hele. Det er sikkert plastik, når det kommer til stykket, men det ser rigtigt ud, ikke? Everything is surrounded by chrome, so with a modern view of design, you say, oh, it's too much. But at that time, they love it. As a design for me, it's not such a big design I can than the other cars. Når man ser den her bil, så ser man Leif Sylvester sidde i den, ikke? Og værende den der type der, sådan lidt ubarberet og gerne med en stor cigar for ligesom at vise, hvem man er, ikke? Og så alligevel så bliver den nok højst sandsynligt solgt til de der typer der ligesom er lidt de mangler simpelthen bare at være mand nok i deres hverdag, så de køber sådan en her for ligesom at få det sidste. Men i dag så lever vi i det, vi kalder lost in transition. Det er en tidsalder, hvor vi har en masse drømme, vi vil gerne nå en masse ting, men det bliver på mandag, eller det bliver næste uge, eller det bliver næste år, fordi vi har hele tiden lige nogle ting, der lige skal ordnes først. Så derfor så er fordelen ved, at vi har den her bil, som symboliserer det, vi i virkeligheden er, det er jo netop, at vi får mulighed for at udleve drømmen om, at jeg elsker at gå og klatre i bjerge. Jeg har ikke tid til det lige nu, men bilen den viser i hvert fald alle andre, at det er sådan, som jeg virkelig er. Derfor så viser jeg også over for mig selv, at det er ikke tabt i mig. Det er der stadigvæk. Det er bare lige, når jeg når det næste uge eller næste måned. Jeg skal lige overstå den næste deadline, og så skal jeg ud og klatre i bjerge. Og det er derfor, vi har bilen. Den minder os hele tiden om, hvem vi virkelig er. It's very compact looking, very sporty, with this really